Nu kommer den anden DVD i serien Færingernes egen historie. En DVD spækket med gamle dokumentarfilm om hverdagslivet på Færøerne. Flere end 6.000 købte den første DVD, og nu kommer toeren om store og små begivenheder på Færøerne gennem de sidste 100 år. Den nye DVD er skabt på baggrund af en intens eftersøgning efter gamle film. Blandt perlerne er der også en film om færingernes første stålkutter, Portinengur, der startede en ny æra i færøsk fiskeri. Vi kommer også med malkepigerne på fjeldet, og der er opsigtsvækkende billeder fra fiskeriet ved Grønland med småbåde. Fra Klaksvik er kommet flere film, der giver et fint kapitel om byens udvikling. Ligesom vi har film fra lufthavnen, der starter med civile flyvninger i 1946. Vi er med, når broer og tunneler bygges og gør afstandene mindre. Vi er med, når de handlende holder salgsmesse i 70'erne. Og så er der helt unikke film med fuglefængere, der henter føde på fjeldsiderne. Til de sportsinteresserede er der en række sportsbegivenheder fra fodbold i 1926, op gennem 50'erne og 60'erne, til TB's storhold sidst i 70'erne. I alt er flere end 500 ruller film blevet digitaliseret, takket være hjælp fra Eik Bank. Færingernes egen historie er produceret af færøske journalister og producere i samarbejde med forlaget Substans og Eik Bank.